Det her er hårdt at løbe i. Det er græs. Kun se græs. Han efter mig. Hey, Jesper, hvad er det nu for en skole, du går på? Han er lige bare vildt faktisk. Det er godt. Tak. Nej, vi er ikke færdige. Her sidder vi så. Jesper og mig. Jeg er fra Østerhofte. Og han er fra hvad? Det samme. Nej, du går her ikke mere. Hvad er det fra? Nej, men jeg er fra her. Jeg er fra, okay. Hej, Tykke. Han så mig ikke. Godt nok. Nej, jeg er færdig.